Det sker, at de møder hinanden på gaden, løber ind i hinanden på et værtshus. De fleste af dem kender jo hinanden, eller ved hvem hinanden er. Så taler de gerne om de herskende klasser. Der er mange, der mener, at de undertrykte elsker at følge de herskendes normer. Det er mig nu med, der diskuterer den slags. Hvad har du? Hvad har du med?